Hej og velkommen. I dag vil jeg gerne lave en squad builder for jer. Ja, det er Malte her for Mama Gaming. På mål har vi Diego Alves, sindssyg målmand. Brasilianer, ja. Som venstre centerback har vi Godin, god forsvarsspiller. Som anden centerback har vi Miranda, også sindssyg forsvarsspiller. Det, ja. Og her har vi David Luiz. Forsvaret er sådan pænt sindssygt. Ja, David Luiz. God fysik. Og sådan. På en venstre midt har vi Turan og Griezmann. Vi bruger Griezmann. Som en CM har vi Kabay. Han spiller OK godt sammen med Griezmann. Og her har vi Matuidi som anden center midt. Så her på højre midt har vi Lucas, sindssyg pace, og han kan ret meget. Som COM har vi Rooney. Han er bare god i alt. Og som den ene angriber har vi Van Persie, som lige skal herover. Van Persie, United spiller, 90 skud, altså han er sindssyg. Som anden angriber har vi Falcao, sindssyg også. Svært at tabe med det her hold. Nå, det her var denne squad builder. Hvis du vil have flere videoer, så like og subscribe. Ses derude!